Hej alle sammen og velkommen til min video. I dag skal vi taste-teste. Det kan lige selv liste. Og vi har også 2 dem. Og lige et. Nu vil han lige vise noget. Det er det her. Det har Bibi i Mars Power. Jeg har det ikke så lad os taste det. Broccoli er på den og kan vi sammen på. Det er den lille. Skål. Har prøvet at dufte den. Det er den her. Jeg vil have lige det efterlys. Det er så grønlys. Ej, det er meget. Ej, det er ikke godt, det der. Den er rød. Og så skal jeg lige se, hvordan det ser. Den er rød. Ja. Så pakker så. Ej, så vi kan lige se, hvordan det ser. Jeg kan ikke lige lugte den. Nej, ikke lige mine. Nej, jeg er ikke. Okay, 3, 2, 1. Nej. Det er en Pepsi. Kan du lide den? De er okay. Okay, stop. Like den her video, hvis I gerne vil have at, en video af Christoffer, der spiller på den der. Please like den, please like den, please. Dumletid. Nu bliver det stop. Ja. Er det nogen? Jeg har en god, det her. Ja, det her. Kommer den måske også? Det vil jeg have. Hvad? Det var smart. Imens du giver den, Så viser jeg lige din games. jeg har Stumbleguys og Fortnite. Nej, Stumbleguys, jeg vil sige. Så Christoffer har Stumbleguys og Fortnite på sin Nintendo. Kan lige se fjernsyn eller TV. Så han har det her Lego ja, I kan selv læse det og kigge. Så har han Mario Kart. Og så har han Minecraft. Ja, og nu skal vi til som den smager faktisk lidt mærkeligt. Det er fjernsynet. Tak fordi I så med. Hey, god dag.